Vi har faktisk lige for nylig været syge sammen igen. Bare med helt almindelig influenza, bevares. Vi havde en hel uge, hvor vi var syge sammen. Og det var mest en uge, hvor vi konkurrerede om, hvem der var mest syg. Det startede med, at jeg bare lige så stille sagde, jeg tror sgu, jeg er ved at få lidt kriller i halsen. Og så Morten, han går bare all in med den og siger, jeg tror simpelthen, jeg har 40 i feber. Nå! Det kan du lige mærke over for hjørnet af sofaen der, hva'? Sådan helt magisk fingeragtigt. 40 i feber. Skulle du lade at bruge de fingre til noget andet måske, eller et eller andet? Og under det her sygdomsforløb, der var noget, jeg ved ikke, hvordan jeg skal få det sagt. Men det, der gik noget om, nu jeg har været sammen med ham i 3 år, nu jeg kan ikke komme ud af det, jeg er nødt til at blive sammen med ham. Men det er bare, der var en dag, hvor vi skulle kæmpe os fra sofaen og ind i seng, så vi skulle lige omkring badeværelset og børste tænder. Det er fint. Så går det op for mig. Jeg er kæreste med en mand. Jeg har ikke engang sagt joken endnu. Jeg er kæreste med en mand, der børster tænder med en tør tandbørste. Det er I ikke farvet nok over! Tak til dig og dig. Jeg maler lige billedet for jer. Han tager tør tandbørste. Kommer tandpasta på. Tør tandbørste med tandpasta på. Ind i munden. Jeg står og overvejer alle mine livsvalg i det øjeblik. Og jeg er nødt til, at jeg kigger på ham med alt foragt i mit blik og siger, hvad fanden er det, du laver? Og han svarer, jeg børster til. Nej, det gør du kraftedme ikke. Hvorfor kommer du ikke vand på? Jeg har det spyt i munden. Det er ham, der ejer lejligheden. Jeg gider ikke finde noget andet.